5:55, hvor staven kom, og så kører det ellers bare hele dagen ind til klokken 19, både her og ind i 12:30. Så tak for det. Kom godt hjem, og vi snart slutter det her med at synge dig i det land. Der er et yndigt land, et stående vandeøje, der er salte Østerstrand, der er salte Østerstrand. Det bunder sig i bakken, det hedder gamle Danmark, og det er far, jeg sagde, og det er far, jeg sagde. Sin top i bølgen